Velkommen indenfor til denne uges automobil nyhedsmatinue. Jeg har et fantastisk program til jer. Jeg har tænkt mig lige om lidt at springe en sikring, fordi jeg er pisse sur. Men når det er overstået, og jeg har fået det systemet, så skal vi kigge på en ny Rolls Royce til 200 millioner. Vi skal se på BMW M4 CSL. Så skal vi, og det er sådan en del af sådan en Villa d'Est special, fordi at jeg har været i sidste weekend i Norditalien til det, verdens mest prestigefyldte klassikerudstilling. Det kommer i et senere afsnit, specielt afsnit her på Kuffert Kørhandsker, men der var også nogle fede nyheder, som jeg lige vil dele med jer i den her nyhedsudsendelse. Så skal vi forbi Renault, som nu genlancerer Scenic. Desværre ikke som MPV, men som elbil, rummelig elbil. Så den blev også rigtig spændende, og så skal vi fejre fødselsdag. Det er 20 år siden, at den første Golf R kom, og nu har Folkevogn lanceret en speciel model af Golf R for at fejre jubilæet. Så masser af spændende ting på programmet, så stay tuned. Først tager vi lige en lille reklamepause. Jeg ved godt, at Kuffert og Kørehandsker mestendels lever på de her små fedtede mobiltelefoner. Og tusind tak for det. Men det her, Kuffert og Kørehandskers automobil årbog, altså en bog på print med store billeder, lange tekster. Bare lugten af nyprintet bog. Det kan noget. 299 kroner. Klik på linket. Hvad siger I? Det er reklamen for den nye automobil årbog, og den kommer til at hærge nettet her den næste tid. Og hvis I ikke kunne lide den, så kunne det være, I skulle prøve at vise denne her til jeres koner og kærester, i hvert fald jer, dem af jer, der har børn, og som ikke tror, jeres koner og kærester har fået fundet på en farsdag, skæv endnu. Hej Pia. Jeg forstår jer. Altså virkelig, helt herinde forstår jeg. Fordi mænd, de er håbløse, de er helt umulige. Det er umuligt at købe en god gave til en mand, der er fyldt 30. Men ved I hvad? Jeg har en hemmelighed til jer. Jeg har lavet den her bog. Det er en bilbog med rigtig mange fede historier i. Og hvis du kører den her til ham, så har han noget at stå og snakke med sine venner om, mens de pakker dæk ud i indkørslen. Det giver dig fred til alt det, du har lyst til, og han bliver rigtig, rigtig glad. 299 kroner. Klik på linket. Nå, ikke mere markedsføring for bogen. Nu er det tid til at hisse sig op. Nej, det er det virkelig ikke. Man skal ikke hisse sig op. Man skal forholde sig cool, calm and collected. Men her i den forløbende uge, der har den københavnske borgerrepræsentation været ude med et forslag om, at man over de 3 år vil sænke hastighederne fra 50 km/t i store dele af København til 40 og i nogle områder 30 km/t. Så tænker man, nå okay, men det er der nok en god grund til. Det er nok noget med, at man vil bekæmpe trafikpropper. Det er nok noget at gøre med at behæve sikkerhedsniveauet. Det kan være, der er noget miljømæssigt indover. Nej, det er der ikke. Det er simpelthen Enhedslistens teknik- og miljøborgmester, som helt rent ud af posen siger, at det handler om at gøre livet så surt som overhovedet muligt for bilisterne i København, fordi de skal bede om at få bilerne ud af byen. Og det gør mig så uendeligt træt, fordi de har allerede fjernet en masse parkeringspladser. Det er relativt bøvlet og surt at være bilist i København. Og den måde, det hele talsættes på, får det til at lyde som om, at os, der nogle gange tager vores bil til Kongens København, som er landets hovedstad, det er altså ikke bare jer, Københavners by, det er hele landets by, også dem, der ikke bor der. Vi gør det ikke for sjov, det er ikke fordi, vi ligger og cruiser op og ned ad Langebro, bare for at brænde benzin af. Det var måske det, Nick & Jay gjorde tilbage i 00'erne, men det er altså ikke det, vi gør, når vi kommer til København. Nej, vi har møder, vi skal ind og spise middag, vi skal i teateret, vi bruger landets hovedstad. Og vi bor altså ikke lige i cykelafstand fra København K. Så for at komme derind, bliver vi nødt til at tage vores automobil og køre derind. Og så bliver jeg en lille bit smule træt af politikerne helt ublutte åbenlyst erklærer jihad mod privatbilisterne. Jeg forstår det simpelthen ikke. Jeg bliver så harm, fordi uden alle os, der bor rundt om København, vores brug af byen, så var der altså rimelig mange ting, der ikke var, som det er. De fede restauranter, de gode kaffebarer, det levende kulturliv, alle de ting er vi, os der bor og bruger til København, også folk fra Jylland, der kører til København på en forlænget weekend, alt det er noget, som kommer netop fordi, at hele landet bruger København. Og når nu man er fra Enhedslisten og plæderer tolerance og forståelse og rummelighed, så savner jeg en lille bit smule, at den rummelighed også bliver udstrakt til privatbilister. For det er jo ikke bare sådan, at vi kommer og laver donuts på Rådhuspladsen, og så skrider igen. Nej, vi betaler rask væk 30 kroner i timen for at holde parkeret der, så det koster dig en formue
at være et døgn eller to i København. Så hvad de havde tænkt sig, det er jeg ikke sikker på. De vil bare gerne jage bilen ud. Men du ved godt, vi bor også i København. Det er også vores by. Helt ærligt. Jeg synes, det er så gennemført usmageligt. Virkelig. Jeg vil rigtig gerne høre jeres mening. Smid en kommentar hernede under. Del den her nyhedsudsendelse, som kommer ud på de sociale medier, så kan der være andre, der ser den, så vi ligesom kan fordele hammen. Fordi det er nogle gange lidt for let at sidde et eller andet sted inde i København på kontor på Københavns Rådhus og have taget sin Christiania-cykel på arbejde, fordi man kun har 4 km fra der, hvor man bor på Nørrebro, ind til sit arbejde. Og så sidder og være heldig. Men der er altså nogle andre. Jeg kan jo ikke cykle fra syd for Køge til København, hver gang jeg skal i teateret eller ud og spise en god middag. Så kom nu. Vi bliver simpelthen nødt til lige at give bilisterne, alle os, der bruger København, os, der kører til København, en stemme i den her debat også. Og jeg ved godt, vi har ikke stemmeret i Københavns Kommune. Fair nok. Men så burde staten måske tage et ansvar. Jeg er ikke sikker på, den forsøgsordning, som teknik og miljø vil benytte sig af, var lavet med henblik på at kunne jage bilister ud af byer. Det gør mig bare træt. Nu skal jeg finde noget blodtryksnedsættende medicin, og så skal vi ellers i gang med bilnyhederne. Og vi starter i Norditalien. Jeg var som sagt ved, til Concorso de la Ganza Villa d'Est i sidste uge. Det er en biludstilling, som er på bredden af Comosøen. Det er i virkeligheden sådan, forestil dig en hundeudstilling, altså hvor de bliver vurderet nogle dommer, bare med klassiske biler. Der var lidt omkring 60 biler udstillet, og de fleste af dem var i 100-200 kroner, eller 200 millioner kroners kategorien. Det var de fineste af de fineste biler, der var dernede. Det var så fantastisk, men det lover jeg, der kommer en special på inden for de næste par uger. Det, der også var dernede, det var, at nogle af de bilproducenter, BMW er storsponsor på arrangementet, og de benyttede lejligheden til at vise et par modeller fra deres portefølje. Og den, der ligesom imponerede mig mest, var denne her Rolls-Royce Boattail til 200 millioner kroner. It's a great pleasure to have you here, and what a wonderful day to be able to show you one of the great Rolls-Royce Boattail. Den er populær. Det var så designerens ord, og de kan tale længe, men faktum er, at de her biler blev kun bygget på kommission. Faktisk kun ved investition, det vil sige, det er Rolls-Royce, som tager fat i en kunde i deres kundekreds, som de tror på, har visioner og idéer nok til at kunne lave sådan et gennemført projekt, der ikke bare er en bil, som ser fed ud, men som er en bil, der ligesom er en forlængelse af kundens liv, privatliv, karriere, drømme. Den her har naturligvis et meget maritimt tema. Det tager 4 år for Rolls-Royce at gøre sådan et projekt færdigt, fra de inviterer kunden til en endelig snak, til det endelige produkt er klar til at blive præsenteret, som her ved Comosøen. Det er fascinerende, at coachbuilding var også noget, der man excellerede i automobilets barndom, hvor når man købte en bil, så købte man ikke en bil, så købte man en bund med en motor, en gearkasse og et rat, og så henvendte sig til den lokale hestevognsbygger, og så fik man ham til at bygge en top på. Men det er det, Rolls-Royce gør her. Du er til udgangspunkt i en de store grupper, og så arbejder du ellers videre derfra. Og så ender du med en bil, som den her med rosenguld og hele den der suite bag i entertainment-afdelingen. Wow. Hvad sådan en bil koster, det tror jeg slet ikke, vi skal begynde at gætte på. Alt er lavet i hånden. Alt er samlet i hånden. Det er fuldstændig fantastisk, men en hyldest til de biler, der blev lavet tilbage i 10'erne, 20'erne og 30'erne, for den sags skyld. Jeg er vild med det. Det er essensen af det, som Rolls-Royce kan. Og wow. Men det var ikke kun Rolls-Royce, der benyttede lejligheden, eller Rolls-Royce, eller Rolls-Royce, afhængig af, hvordan man udtaler det. Jeg har bare lidt oplevet, at der er nogen, der er lidt grævende over, at jeg udtaler ligesom lige, de vil have det på den perfekte Oxford-engelske accent. Og der må jeg bare sige, indtil folk har lært at sige Hyundai Ioniq 5 på formfyldt koreansk, så gider jeg ikke høre, hvad jeg skylder.
Om blodtrykket, det er stadigvæk sådan lidt. BMW benyttede lejligheden til at vise den nye M4 CSL. CSL står for Coupé Sport Leichtbau, det vil sige en letvægts performanceudgave af M4, som i forvejen er en seriøs, hårdkogt performancebil. Det vil sige, at det er en kompromisløs, hardcore racerudgave af M4, som vi kender den. Det BMW har gjort, er, det har man gjort den 100 kilo lettere. Hernede ligger der en 3 liters rækkesekser, der er ude af 550 hestekræfter. Men det har gjort den 100 kilo lettere. Blandt andet er der er selvfølgelig kulfiberbremser, det er klart. Og herinde bag fjernet bagsædet og i stedet installeret et hjelmrum. Kombinationen af carbonbremser, manglende bagsæde, nye materialer til bagklap, frontklap, plastikforstærket kulfiber. Har du altså fået den her bil, som kører 0-100 på 3,7 sekunder, 0-200 på 10,8 sekunder. Og som Adrian van Højdonk, BMW's chefdesigner, sagde tidligere her, der havde den interview med ham, den her bil, ikke? Det er han sagde, den var barely street legal. Det er det mest performance hardcore orienterede stykke værktøj, BMW har lavet, som er lovligt på vej. Og jeg glæder mig bare til, at jeg på et eller andet tidspunkt får mulighed for at teste den. For det virker voldsomt på den helt rigtige og fede måde. Den M4 CLS er jo ikke lavet i år, fordi det er i år, at BMW M-afdeling fylder 50 år. For du kan se videoen, hvor jeg fra A til Z gennemgår BMW's M-afdelings historie på 12 minutter. Så find linket hernede under, så kan du se alt om M1, M2'erne, alle klassikerne, hvorfor det opstod. Blablabla. Klik på linket. Nu skal det handle om Renault, fordi Renault, de har gang i ret mange spændende sager. De har også gang i noget helt håbløst noget, den der SUV-coupé. De lancerede sidste år. Var styg. Men det lader til at være sidste udkald ned af den der stygge vej, fordi nu er den nye Megane Electric kommet. Altså den elektriske Megane, den er super tjekket. Og de har lovet os, at vi kommer til at få en elektrisk Renault 5 reinkarnation. Den ser super fed og charmerende ud. Og nu er det klar med en ny Scenic. Altså MPV'en, der gjorde børnefamilierne jublende lykkelige tilbage i slutningen af 90'erne, som samtidig betød, at de ikke behøvede at køre Berlingo for at få plads til hele familien, med justerbare klapstole, klapbord osv. Det navn vender nu tilbage. Den nuværende Scenic sælges ikke længere i Danmark, den sælges stadig i Frankrig, men er på vej ud. Men alle de Scenic-fans, der nu sidder sådan her, de kan godt farme ned igen, fordi den nye Scenic bliver ikke en MPV. Renault har mere eller mindre besluttet sig for, at MPV-begrebet er umoderne. Det er i hvert fald det indtryk, man får, for den nye bil ligner mere en SUV. Den deler teknik med Nissan Ariya, så det er dybest set en SUV, som ikke får den der tredje sæderække, som Grand Scenic'en jo havde, og den der fleksibilitet, som de havde. Til gengæld, så det skal der op med nogle ret spændende teknologi. Det bliver en elbil. Fint nok, de regner med, at den kommer i 2025. Men i 2030 forestiller Renault sig, og det er den her Scenic Vision konceptbil, I sidder og kigger på nu. Den er udstyret med en super interessant brint-el-drivlinje. Fordi et af problemerne ved elbiler er, at batteriet skal være så store for at give den rigtige rækkevidde. Det betyder, at bilernes CO2-aftryk, for det er ret CO2-belastende at producere batterier, er ret store, inden bilerne har kørt en kilometer og begyndt at barbere den skyld, den møder markedet med. Men Renault har i denne her skrumpet batteriet ned til 40 kWh. Det er ikke meget. Til gengæld har man sat en lille brinttank og en lille brændselscelle. Så du hælder brint på din brændtank, brændselscellen laver strøm, det sender strømmen ned på batteriet, det sender det ud til den 220 hestes motor. Hvis du fylder din brændtank op, så får du 200-300 km ekstra rækkevidde. Det vil sige, at Renault har en idé om, at den her bil, hvis den er fyldt ladet og fyldt tanket med brint, kan køre op til 800 km på en fuld opladning og optankning. Og så når batteriet er brugt, og du ikke har mere brint, så kan du bare gå ind og fylde brint på, så får du 200-300 km igen, og så kan du lade dit batteri hen over natten, og så har du også fuld batteri og tank, brint og dermed den lange rækkevidde. Det er en interessant måde at tænke brint ind i elbilerne på, og det er jo sådan en form for plug-in hybrid, bare med en brintmotor eller en brint og brændselscelle i stedet for en benzinmotor. Interessant, men også interessant, fordi at Nissan, som er den anden del af Nissan Renault Alliance, det er dybest set det samme firma, de arbejder meget med solid state
batterier. Hvis du først får solid state batterier for den teknologi til at fungere, så skulle du kunne lade på 5 minutter, og så bliver brinten sådan lidt unødvendigt. Men det er interessant at se, at Renault-Nissan-alliancen arbejder med flere forskellige niveauer. Men den her nye Scenic, den kommer til at se sådan ud som den her, i stedet for billederne, nogenlunde udefra. Kabinen, den er noget mere eksperimenterende, og brint plug-in hybrid drivlinjen der, den kommer først en gang til 2030. Men forvent en bil, der kommer til sådan her ud udefra, fra Renault på el omkring 2025. Tiden flyver afsted, og ved I hvad? Det er nu 20 år siden, at Volkswagen lancerede Golf R32. Kan I huske den? Med en 3,2 liters V6 motor op foran. Det var det vildeste vilde dengang tilbage i, ja, det er så 2002. Og det fejrer Folkevognen med en jubilæumsudgave af Golf R. Den hedder 20th Anniversary til efternavn. Og i stedet for 320 hestekræfter, som Golf R har her i Golf 8-udgaven nu, så får den 333 hestekræfter. Det lyder lidt som om, det er noget af en spag jubilæumsmodel. Men det er jo ikke det eneste, der er sket. Man har ændret på differentialet bagi. Man har givet det et drift mode. Man har givet den en ordentlig ekstra spoiler bagud, så det ser ud af lidt mere. Ikke? Så har man også gjort skiftepalerne i kabinen længere, så det er lettere at skifte gear, når man kører den helt sindssygt. Og så har den fået sådan en emotional start-funktion, som betyder, at når du starter den, så brøler den lidt mere og hoster lidt mere og lyder lidt mere som en racermotor fra 60'erne. Jeg ved ikke lige helt hvorfor, men det er selvfølgelig alt sammen om følelser. Det er Volkswagens måde at give den en orden emotionelle nakke, inden at det alt sammen bliver til elbiler. Og jeg synes, den ser meget interessant ud. Der er ikke nogen... Vi ved ikke endnu, om den rent faktisk kommer til Danmark, den her. Men hvis du presser Volkswagen Danmark nok og hårdt nok på maven, så kan du sikkert få lov til at købe dem. Mit bud vil dog være, at den løber op i en 700.000, måske mere, og så er den nok ikke så interessant længere. Men fedt, at Volkswagen fejrer historien og hylder den gode gamle Golf R32, for det var rigtig, rigtig vildt dengang, da den kom frem i 2002. Hov, jeg var da lige ved at glemme, jeg har da en sidste nyhed med til jer også fra Villa DS. Det er lidt en sjov nyhed, fordi det var en bil, jeg ikke måtte se, men jeg var gerne måtte tale om, og som de har vist billeder af, så det er egentlig lidt latterligt. Men det er BMW XM, som er den første full-on M-model, som er elektrificeret. Ja, den står herinde, men jeg har ikke min telefon på derinde. Derinde, der står BMW XM. Det er den første elektrificerede M-model, og nu skal jeg ind og se. Hvordan ser det i virkeligheden? Fordi på billederne her var jeg ikke overdrevet begejstret. Det er en plug-in hybrid med over 700 hestekræfter, og performance-wise er den fuldstændig insane. Men det er en SMV, et SUV. Er det okay? Jeg kan tjekke den ud, så finder jeg det bagefter. Det var det. Jeg er undervældet. Altså, for fanden. Hvis I skal elektrificere MX, så start med noget. Ja, den er super sådan luksuslækker, men en M-bil for mig er ligesom den her M4 CSL. Det er en M-bil. Det der gigantiske plug-in lokum herinde, den er jeg ikke imponeret over. Den er, jeg synes ikke, den er i real life særlig fed heller ej. Men ja, vi har de her billeder. Dem kan I ligesom selv vurdere, når jeg har set den i virkeligheden. Og den er akkurat lige så chunky, stor. Og lad os bare bruge ordet vulgær, som den ser ud på billederne. Desværre. Men der kommer helt sikkert M-biler, som er elektrificerede, og som er lave og lette og mere performanceorienterede end den her. Jeg tror, det handler om, at M bare har publikumspotentiale over hele verden, og derfor skal der sælges nogle biler. Og der er mange, der skal bede om de her performance-SUV'er. Jeg skal ikke være dem. Det var alt for denne gang. Tusind tak, fordi I så med. Husk at kommentere. Var de gode, de der annoncer på bøgerne i starten? Det kan være, I får et par nye her i løbet af de næste par uger, fordi jeg har faktisk optaget 7 nye reklamespots for den nye kuffert og kørehandske bog. Og hvis du er inde på hjemmesiden og køber bogen og gerne vil have lidt mere med, så du kommer over de 650 kroner, så du får fri fragt, så er der alle mulige gode sager. Der er de her kork termokopper. Der er faktisk den her poletshirt, jeg er på. Det er der også en kuffert og kørehandske. Der er et lille syd logo hernede. Masser af gode sager. Ind på kuffertogkørehandsker.dk, klik på linket, så kommer du direkte ind i webshoppen. Ellers så skal du bare følge Kuffert og Kørehandsker på Instagram, følge Kuffert og Kørehandsker på Facebook, følge Kuffert og Kørehandsker på TikTok nu. Ja, jeg ved det godt, jeg gad egentlig ikke på TikTok, men det fik jeg at vide af nogen, der er klogere end mig, hvad sådan noget angår, at det skulle jeg altså se at gøre. Så nu er jeg også på TikTok. Så ind og følg med. Tusind tak, fordi I så med, og vi ses igen næste lørdag.